Så det gælder simpelthen bare om at stavle så højt som muligt. Og som sagt, så er jeg jo gammel atletik. Vi løber. Ja. Og jeg skal lige have uret. Er du klar, Marke? Og kør. På pladserne. Færdig. Start. Go, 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 go. Der er nogen, der bygger et solidt fundament, kan man se. Ja. Jørgen går på med livrettelsen. Jeg vil stemme på Anders. Nej, hvor var det synd det der. Kom igen, kom igen. Kom igen. Det var et minut, vi blev enige om, ikke? Kom så. Så tæller vi ned til 15, 14, 16, så er det altså Danmark. 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Ej! Det ser ud til at være tydeligt. Er det diskning, det der? Anders! Hvor mange har du der? nu får jeg 3. 12. Hvor mange har du, Anders? Det ved jeg ikke. En stav. 2, 4, 6, 8, Nej. 12, 13. Hvor mange er du? Der var jeg 3. Køb, det kræver opvask. Ej, det var højere før, jo inden der blev lavet jordskæld. Nej, jeg var fedt. Ej, undskyld. Ja, der var det. Okay, Anders skal 4 point. Hvad med strafpoint for rysten?